Her på Kulturredaktionen på Pulsen er der ølsmag i dag. Vi skal se om lokalbefolkningen her på SDU kan smage forskel på deres lokaløl, Odense Albani, eller Djævleølsøl, Tuborg. Vi skal ud og se om nogen er friske på at tage udfordringen op. Kom med. Øllen er nu hældt op. Den her side, der har vi Albani. Den her side, der har vi Tuborg. Nu er vi ude og finde nogen, der kan prøve at smage en forskel. Hej. Kunne du tænke dig at prøve at se, om du kunne smage forskel på Tuborg og Albani? Ja, så ikke øl. Hej. Tror du kan smage forskel på Odense og Classic, Tuborg Classic? Ja. Sorry, I just speak English. Do you live here? Yeah, in Odense. Have you tried the Odense beers? Of course. Vi har de to øl lined op. Der er en Odense Classic og en Tuborg Classic. Den lokale eller Djævleøens. Nu skal du prøve at se, om du kan smage forskel. Og du sagde noget med, at du faktisk ikke kan lide. Var det Tuborg? Ja, jeg er sgu ikke så glad for Tuborg. Du er herovre fra, eller hvad? Ja. Var det noget med, du var herfra? Ja. Ja. Så du burde jo kunne. Ja. Og ikke drikker aldrig Djævleøens øl her? Nej. Skål. Just give your time to taste it, see if you could recognize the taste. Hvordan smager den? Den er sådan lidt vandet i det, synes jeg. Hvad siger I? Jeg tror, at nummer 2, det var Odense Classic. Det smager bare grimt begge to. Og du tror, det der det er en Odense? Ja. Det er det ikke. Den smager en Albani. Gør den det? Ja, det gør den. Det er bare... Det er forkert. Den første var Odense. Den sidste var Tuborg. Det er Tuborg Classic, og det er Albani Classic. Det er sgu rigtigt. Det er Tuborg. Den der? Ja. Og hvad er den der så? Ja, det må være Odense. Det er sgu rigtigt. Du kan godt smage forskel. Ja. Vi har nu været igennem 10 testpersoner. 7 kunne ikke kende forskel på de her to øl. 3 kunne godt. Mange hævdede, at de kunne kende forskel. Men det viser, at der faktisk kun var 3, der kunne. Hvis jeg selv skulle vælge. Nu når jeg bor herovre, så har jeg besluttet, at jeg vil holde lokalt. Men man skal jo huske, hvor man kommer fra. Her på Kulturredaktionen på Pulsen tager vi af.